Hej igen. Mange spørger mig, hvorfor har du lyst til at gå 100 km? Hvorfor egentlig givet at gøre det? Og rigtig tit så er jeg svært ved at give dem nogen speciel grund. Jeg er rigtig tit svært ved at finde en eller anden gylden årsag til, at jeg lige præcis har lyst til at gøre det her. I første omgang havde jeg lyst til at gøre noget, der er anderledes. Noget, der ikke er set før. Noget, der er vildt. Noget, der er specielt. Noget, som ikke alle andre kan. Altså, det er blevet meget moderne med at rejse ud i verden og opleve verden, se den på den ene på den anden måde, kamelryg og alt sådan noget andet pjat. Det er ikke lige mig. Jeg vil hellere blive herhjemme og prøve at se, hvad er det for en verden, vi har her i Danmark, og hvad er det for en dansk natur. Det har jeg hellere lyst til at prøve at opleve. Derudover, så er det selvfølgelig at udfordre os selv. Jeg har altid haft lyst til at prøve på en eller anden måde at gøre noget, som ikke alle andre kunne gøre, kan man sige. Jeg har aldrig været den hurtigste til at løbe, jeg har aldrig været den hurtigste til at cykle, jeg har ikke været den hurtigste svømmer heller. Jeg har aldrig været den hurtigste til noget som helst sport. Men til gengæld at gå, det kan alle andre finde ud af. Det er noget, vi gør til daglig. Men at gå 100 km, det er her det specielle kommer ind. Og derfor kan man sige, at det er jo ikke kun en fysisk udfordring i, at man skal sørge for at have nok væske, man skal sørge for at have nok at drikke, man skal sørge for at muskler og sådan nogle ting er trænet til at gearet til at gå de her 100 km. Man skal sørge for, ja, i det hele taget at være i balance med sig selv. Til lige kræver det også, at det psykiske er i orden, og man er i balance med sit sind. For hvis man ikke har evnen til at kunne gå i stille og rolig fred med sig selv, uden at der hele tiden popper alle mulige minder, alle mulige forskellige ting op, man får følelserne frem på den ene eller på den anden måde, i 20 timer i træk, så skal man lade være med det. Hvis man har lyst og har brug for at komme ud med vrede og uden irritation, så er det at gå ikke det rigtige løsning. Og derfor ville jeg for måske 3 års tid siden slet ikke have ville det her. Slet ikke have kunnet det her. Bare alene de sidste 2 år. For 2 år siden ville det have meget svært for mig at gøre det her, fordi jeg havde stået et helt andet sted i livet, kan man sige, end jeg gør nu. Så, og det er derfor, det i hvert fald fra mit synspunkt, ser det som en kæmpe udfordring, også psykisk, at gå de her 100 km. For det er ikke bare at vandre derude af. Det er måske de første 10 km, men efter man måske har gået en 40, 50, 60 km, så begynder man ikke at give mere. Og kan man så derefter, med har ramt muren, fortsætte og ligesom skride ens grænser, bryde de grænser, der nogle gange er. Så der er man at gå 100 km. Det er jeg sikker på, at det er overbevist om, jeg kan. Fordi jeg er ikke den eneste, der har gjort det her, selvfølgelig. Og mine kammerater kommer heller ikke til at være de eneste, der har gjort det her. Mange andre har forsøgt det, og i militæret har man det, der hedder en dødsmarch, som de der er 100 km med oppakning igennem hele almindelige terræn. Så i virkeligheden har jeg tænkt lidt på, er det virkelig så specielt, er det virkelig så anderledes, som det nogle gange en gang imellem bliver gjort til? Og det har jeg haft svært at svare på. Jeg ved ikke, om I har nogle andre holdninger til det, så må jeg meget gerne komme med det. Og jeg er meget glad for, hvis jeg kan svare på noget. Men det er i hvert fald nok grunden til at gøre det her med at gå de 100 km. Det er for at udfordre mig selv og få det gerne at være lidt specielt. Så